ser godt ud. Jeg er jo super spændt på, hvor mange der kommer. Rigtig hjertelig velkommen. Hvor er det skønt at se jer alle sammen. Vi har tænkt, at videoerne kan være genstand for, at vi kan dele noget med hinanden. Så man kan egentlig sige, at vi jo er en filmklub for alle os, der gerne vil blive klogere på undervisningspraksis. Og det er jo en del af det, der er missionen med det her, det er at få åbnet op og vist noget af det fantastiske, der sker, for at andre kan lade sig inspirere og lære af det. Hvordan bliver skolen bedre og bedre? Det gør den jo først og fremmest ved at lære af hinanden. Når man har været lærer i længere tid, så bliver man dygtigere og dygtigere. Man bliver så dygtig, så man måske ikke lige så tit siger, hvad det er, man gør. Man ved det hele i hovedet, og man har det hele på ryggraden. Så når man skal sige det, så får man altså trænet noget, man måske nogle gange ikke får gjort lige så tit. Det gør det faktisk også at få lov at lave sådan en video her. At kunne, det er vigtigt. Og det håber jeg, at I vil lægge vægt på, og ikke lægge under for pres om, at det er nok at vide. Hvis man kigger sådan læringsteoretisk på det, så er læring noget, der foregår mellem mennesker og ikke i mennesker. Og den her relation, som det her site og jeres indbyrdes vidensdeling er med til at skabe, er netop læring mellem mennesker. Lige nu så er sitet åbent. Jeg tænker, at vi i læreruddannelsen jo også skal inddrage teknologi, og det er super oplagt, at vi både bliver producerende og forbrugende af de ting, der bliver lagt på den site. Jeg forestiller mig, at vi skal have nogle studerende i gang med at lave nogle små videoer som en del af en læringsproces. Jeg forstår det ikke, fordi jeg ikke ser det, og vi har nogle fag, der skal ses. Og derfor så tænker jeg lige netop, at det her medie, at hvis vi lige har set sådan en lille film sammen, så kunne vi snakke sammen og forstå hinandens sprog. Så at snakke om, hvis man er inspireret af et eller andet, og måske selv gå ind og lave En video. En video? Ja.